Victor, det ender svært med nederlag i dag mod Nordsjælland, hvor det faktisk ligner, at vi er ved at vente, da vi laver de der tre udskiftninger midt i anden halvleg. Hvordan ser du kampen? Ja, som du selv siger, så har vi nogle optræk til muligheder i løbet af anden halvleg, som vi desværre ikke får udbytte af. Og så scorer de til 3-1 og 4-1 på nogle mål, som vi egentlig ikke behøver at lukke ind, hvor vi ser lidt lange ud i holdet, og ja, hvor de har nogle gode individualister, som kan lægge afleveringerne og ja, sparke den flot op i hjørnet. Og ja, vi rammer ikke det niveau som i dag som hold, som vi skal gøre, som vi skal forvente af os. Og så møder vi bare et Nordsjælland hold, som har nogle gode spillere, og som kender underlaget og ved, hvordan de skal spille hinanden. Så vi rammer ikke vores niveau i dag. Men det ligner, der er okay relationer mellem dig og Tellufsen og Hebo blandt andet inde på midten. Hvordan så du selv det? Jo, jeg synes også, jeg prøver at tilbyde mig i spillet og finde nogle medspillere i nogle rum. Og ja, der var nogle gode optræk, som jeg også sagde før, men ja, det er klart, det. Jeg har kun været her i lidt over en uge, så det er lige det der med at komme ind i de relationer, som du siger, og lære mine medspillere at kende endnu mere. Så det håber jeg, at jo længere tid jeg er her, så jeg kan få arbejdet mig mere og mere ind i det. Det var så debut i den kongeblå trøje. Vi skal videre herfra. Så næste kamp, der skal man bare knalde på. Ja, det skal der. Der er ikke andet end at komme videre herfra og arbejde hårdt hele den her uge, så vi står skarpere til næste kamp. Og ja, så skal vi levere en bred præstation, end vi gør i dag. Tak, Victor. Først lidt.